Hej folkens, det er SKB. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme og spille for jer den 5. september til Grønner Koncert. Yeah! Årets store grønne event. Rabau! Der er lige nogen, der ringer til mig midt i det hele. Tænk på, hvor mange millioner, der bliver investeret på at holde befolkningen misinformeret. Min ven, det kun os, der kan tage det videre. Der er ingen jordforbindelse der, hvor de sidder. Er det godt, Niels? Jeg må meget undskylde. Men ja, som sagt, kommer jeg med. Jeg spiller for første gang med min sang med liveband. Det glæder mig mega meget til at spille Mælk og Konspiration. Selvfølgelig skal jeg blande mig. Spille alle de her sange med liveband. Det bliver mega sjovt. Vi går i gang med at øve nu her. Ja, der er tid til at få lukket en masse venner med. Få spredt budskabet. Få delt eventet. Jeg har dårligt nok haft tid til at læse hele programmet igennem, men det ser kæmpe stort ud. Det ser mega fedt ud. Den grønne studenterbevægelse, Extinction Rebellion kommer. Der kommer en masse fede acts. B-Jo. Alle mulige. Og jeg håber, du kommer med. Jeg håber for dig at se derude, og vi kan få en snak, og vi kan danse sammen og have en fest sammen. For der er noget helt galt, når man tjener penge på at holde mennesker forvirret. Og jeg har intet til års for industrier, der har folk ansat til at sidde og konspirere. For en bedre fremtid for Danmark og for resten af verden. Men egentlig vil jeg bare gerne i dialog med personer fra dansk landbrug. Jeg prøver bare at få gang i debatten, vi bliver nødt til at tage den. Og vi kører rovdrift på naturen, og for længst er det løbet af sporet. Og det gælder alt livet her på kloden, så vi må